God aften. Har jeg din opmærksomhed? Man siger, vi har tre statsmagter. Den lovgivende, Folketinget. Den udøvende, regeringen. Og den dømmende, domstolene. Medierne bliver ofte kaldt den fjerde. Men hvor der er magt, er der kapital. Og hvor der er kapital, er der uetisk adfærd. Er verden tjent med dette? Er mennesket? Er du? Men hvad er løsningen? Hvor findes etikken? I den femte magt. Filosofien. Kærligheden til viden. Den femte magt sætter fokus på etik, menneskeret og sjæl. Vi udfordrer kendte danskere og deres holdninger. Hvad mener de? Og ikke mindst, hvad mener du? Vores gæst i dag er Bent Lexner, overrabiner i mosaisk trosamfund, bedre kendt som ortodox jødedom. Bent Lexner vagte røre, da han stillede op i Coexistence of Civilizations sammen med muslimen og imamen Abdul Wahid Pedersen. Bent Lexner, tværreligiøst arbejde, er det virkelig nødvendigt? Skal vi samarbejde religionerne imellem? Det skal vi jo under alle omstændigheder. Vi skal samarbejde mennesker imellem, så hvorfor skulle religionerne ikke samarbejde? Så det synes jeg da bestemt, men der er et vigtigt udgangspunkt der, at vi skal vise respekt for hinanden. Vi skal ikke forsøge at overvise hinanden om, at ens religion er bedre end den anden. Hvis det er udgangspunktet, så er enhver samtale på religionernes præmisser en god idé. Ja. Fordi det er vel svært for en jøde at overbevise en muslim om at konvertere til jødedom? Ja, nu er det jo meget nemt, fordi den vil en jøde jo aldrig forsøge. Vi missionerer jo ikke, så det vil være temmelig umuligt. Det kan godt være, at det vil være mindst lige så simpelt for en muslim at overbevise en jøde eller en kristen. Men altså, for jødernes vedkommende er det jo sådan, at vi har jo ikke nogen mission i den retning, og det vil sige, at vi skal ikke ud og overbevise nogen andre om, at vores religion er bedre. Og det ville jeg synes var dejligt, hvis det var sådan i andre religioner også. Ja, men nu skal vi jo snakke etik og filosofi. Ja. Og har det noget med religion at gøre i det hele taget? Jamen, det mener jeg jo bestemt. Altså, jeg mener jo, at religion, det er jo for menneskets skyld. Det er jo ikke for Guds skyld. Vi dyrker jo ikke Gud for Guds skyld. Vi dyrker Gud for vores egen skyld. Og for menneskehedens skyld. Og jeg tror, at det bør være sådan, at mennesker, der har en tro, de må også automatisk, sådan burde det være, have en kærlighed til medmennesket. Og det er, så er vi jo straks inde i etikken. Hvordan opfører vi os over for hinanden? Ja, klart. Men nu har jeg jo snakket med en del mennesker her i forbindelse med den her udsendelse, og de fleste, de kommer faktisk ind, når de skal give de her råd, kommer de ind på næstekærligheden, at vi skal være gode, og vi skal være holistiske, og vi skal være hele mennesker, og kunne omfavne alle andre og sådan noget. Hvad er grunden så til, at man behøver at have alle de her forskellige religioner? Kunne man ikke bare lave én religion, der ligesom omfavnede det hele? Altså, jeg synes jo, at verden har set, at når vi begynder at lave sådan, frem for at lave pluralisme, laver normativer, og så får de store bevægelser til at ville indeholde det hele, så synes jeg, at vi har set gang på gang, at så er katastrofen kommet. Kommunisme og nazisme, og ja, man kunne måske også sige kapitalisme. Så mener, det er meget vigtigt, at vi hver har vort udgangspunkt for at leve tilværelsen. Og hver religion har jo sine præmisser, sine midler til at vejlede mennesket. Og igen, naturligvis i et gudsforhold, men sandelig også i forhold til medmennesket. Jamen, etikken, siger du, kommer frem af religion, mere eller mindre. Men ateister for eksempel, de har jo også en etik. Altså, de er da også næstekærlige. Ja, altså, jeg siger jo ikke, at man, hvis man ikke har religion, så kan man ikke have en ordentlig etik. Men jeg tror bare, at præmisserne for etikken, den ligger i religionens idé. Altså, hvis vi tager udgangspunkt i, for eksempel, at mennesket er skabt af Gud, og ikke en forbedret gorilla, så er det sådan, at jeg er skabt af Gud, og du er skabt af Gud. Og det vil sige, at jeg har en forpligtelse over for dig, fordi du er en del af min verden. Og det er da et godt udgangspunkt for etik. Ja. Det er, at alle mennesker er lige. Jamen, når man så kigger på den her Gud, som jøder og kristne og muslimer tror på, så kunne man jo godt påstå, at den her Gud
måske i tidernes morgen ikke var særlig etisk selv, fordi der er jo nogen, der siger, jamen Gud, han er måske noget af det vederstyggeligste, man kan forestille sig, ud fra de handlinger, han gjorde i tidernes morgen, ikke? Ja. Altså, ved du hvad, det er jo den gamle ikke, historie. Det er jo ikke en særlig godt forbillede, kan man sige. Nej, det vil jeg gerne sige, at det er ikke rigtigt. Okay. Men selvfølgelig er det, men man skal jo kende, altså, bibelhistorien skal jo også forstås i en sammenhæng. Og Guds verden skal også forstås i en sammenhæng. Og der vil jeg sige, at den jødiske forståelse af Bibelen, det er jo ikke som i den kristne, at man skal sige til folk, hvis du bliver slået, så skal du bare vende den anden kind til. Fordi det er ikke, efter min mening, den måde, vi skal reagere på. Vi skal lære den anden at have respekt for en. Og der kan det da godt være, at man indimellem er nødt til at slå igen. Det gælder jo på meget. Altså, man skal passe på ikke at sætte højere mål, end at man kan stræbe indimellem, end at man kan nå. Indimellem er det jo sådan, at mennesker sætter sig sådan nogle høje mål, at de på forhånd ved, at de kan ikke nå det, og så gør de ikke engang tage umage for det. Så jeg synes, det er vigtigt, at vi sætter os hver enkelt menneske nogle mål, hver enkelt samfund og hver enkelt religion. Ja, men målet må jo så være det, der ligesom er drivkraften i mennesket. Og der er målet jo tit, at målet kommer til at hælde midlet. Jamen det er jo alt for let at sige, at målet er lige om midlet. Ja, det er jo rigtigt, og det er jo der, hvor jeg synes, at nogle af religionerne har svigtet ved, at de har fokuseret på, at andre mennesker skulle følge deres religion, frem for at fokusere på, hvad der var etikken og moralen i den religion. Men så jeg mener ikke, at målet helliger midlet. Jeg mener, at udgangspunktet det er, at vi er her, og hver enkelt menneske har fået sin fri vilje til at vælge. Det har vi allerede fået i paradisets have. Vi kan selv vælge, om vi vil være onde, eller vi vil være gode. Der er ingen, der forhindrer os i at være onde. Der er til gengæld heller ingen, der forhindrer os i at være gode. Okay. Så nu har vi jo jøder, muslimer og kristne. Burde jøderne sådan på verdensplan ikke bare være glade for, at muslimer og kristne går ud og udbreder jødernes tro, som jo er det Gamle Testamente? Jo, men vi har da ikke noget, altså jøder har jo ikke noget problem i, at muslimer og kristne har mission, så længe missionen ikke har til formål at omvende jøder. Jeg synes, at det ville være dejligt, hvis en kristne mission gik ud og fik mennesker, ateister for eksempel, til at være mere kristne, eller muslimer til at, mennesker til at følge den islam. Men det, der er vigtigt for mig, det er, at de skal ikke bruge deres kræfter på at opvise jøder om, at deres religion er den bedste. Præcis. Okay. Hvordan skal vi så anvende næstekærligheden globalt? Jamen det er der jo masser af eksempler på. Vi har jo konstateret, at på et tidspunkt, hvor at verdens elitesamfund, det var Tyskland, det var det rigeste kultursamfund. I det rigeste kultursamfund, der kunne der udvikle sig det værste, som verden har set, nemlig nazismen. Og hvad kan vi lære det af? Vi kan lære blandt andet af tavshed. Hvis du tier, når du ser, at andre mennesker bliver behandlet dårligt. Hvis du ser, at andre mennesker bliver holdt udenfor, og du så tier. Du vender ryggen til og lader som ingenting. Så har du begået en alvorlig fejltagelse. Din moral har svigtet dig. Mm. Og det synes jeg er en af de ting, som er meget vigtigt. Det er jo den gamle historie med, at først tog de den ene, og jeg tag. Så tog de den anden, og jeg tag. Og lige pludselig, da de tog mig, var der ikke nogen, der længere kunne sige noget. Okay. Nu har vi jo postuleret i det her program, at filosofi er overordnet religion og politik, som er sideordnet. Det er så et postulat, vi kommer med. Men kan du være enig i, at filosofi som begreb, altså kærlighed til viden, er det jo sådan set, at filosofi betyder, ikke? At det kan være overordnet både religion og politik? Jeg ved ikke, om det er overordnet, eller det er lige på lige fod, det spiller mig ikke nogen rolle. Jeg er sådan set fuldstændig ligeglad med, hvad der fører mennesket til at leve en bedre og mere ordentlig tilværelse. For mig er mit udgangspunkt hele tiden i, at enhver
Tænk om det, om det er religion, eller filosofi, eller videnskab. Den skal have til formål.